På We Are Fitness skal jeg tale om viljestyrke. Og viljestyrke er meget relevant, når vi skal tale om træning. I bund og grund så er viljestyrke jo det, vi skal bruge, når motivationen slipper op. Vi kender godt alle sammen det der med, at vi går i gang, og vi træner, og der så begynder at gøre lidt ondt, og vi bliver lidt trætte osv. Og det er jo her, hvor vi skal stille med viljestyrke. Og mange gange så er det jo også, når vi skal lige ud over dørtærsken, at viljestyrken skal bruges. Jeg kommer til at fortælle dig omkring, hvordan du træner din viljestyrke, hvordan du arbejder med din viljestyrke, og hvordan du vælger at bruge viljestyrken de rigtige steder. Hvis du bruger viljestyrken de forkerte steder, jamen så har du bare ikke så meget at skyde med, når det virkelig gælder. Vi ses!